I min gymnasietid så blev det klart for mig, at jeg ville have en uddannelse uden for Grønland. Jeg havde undersøgt, hvad mulighederne var for uddannelse, og det var også mange af de ting, der sådan, man skal overveje i gymnasiet, det er, hvad man videre skal. Og der vidste jeg, at jeg skulle til Danmark og tage en uddannelse. At jeg så ikke endte med at blive psykolog, men ergoterapeut, det er noget, der er sket undervejs. I de tider, hvor jeg synes, det har været rigtig hårdt, så har jeg brugt min netværk. Både de andre grønlandske studerende, der har været, men også, at jeg har fået skabt mig nogle kontakter blandt mine studiekammerater. Fordi det er rigtig vigtigt også at have nogen uden for studiet, og ikke kun snakke om, hvordan det er på studiet, men også om livet. Altså om at være ung, og om at skulle i byen, og om at gå i biografen, og alle de muligheder, der ellers er, så man kan få lidt større udvidet horisonten. Finde ud af, hvad der ellers findes i Aalborg. Fordi der er ikke noget, der kommer sådan af sig selv. Så lige da jeg stod i Aalborg og skulle gå igennem byen fra den ene ende til den anden, så synes jeg, det var rigtig langt. Det var kæmpestort. Altså, jeg skulle vente sig til at bo i en anden by, i en lejlighed, der var helt tom, og skulle ud og købe nye ting, og ud og finde ud af, hvordan den her by fungerede. Det var vildt. Et godt råd ville være, at man skulle forberede sig på, hvad der kunne møde en. Og så søge informationer. Der er så mange hjemmesider, både med uddannelsessteder og med grønlandske huse. Og de studerendes forening kan man også sagtens tage kontakt til.